Johnny Sten, det er en salon, som egentlig har eksisteret her i byen i mange år. Jeg startede i 1982, og vi har hele tiden sådan udvidet og udviklet os hele vejen igennem. Og i dag er det en salon, der ligger lige inde i midtbyen, midt på gågaden, og der er sådan rimelig fuld knald på altid. Vi er 10 ansatte, 4 elever og 6 udlærte. Der er jo kommet meget mere fokus både på velvære og på ens udseende, ikke? Så man må sige, at koncentrationen omkring ens udseende, eller fokus omkring ens udseende, er kommet meget mere op i tiden. Og det er klart, det har gjort, at der bliver stillet endnu større krav til os, end der har gjort hele tiden. Hvad skal man i dag som frisør for at følge med? Altså hele tiden have fingeren på pulsen, hele tiden være opmærksom på, hvad der sker i tiden. Og især for os er det vigtigt at se, hvad der sker på gaden. Hvordan udviklingen er i udseendet på gaden. Der er jo utrolig mange mennesker i dag, som er gode til at spotte nogle tendenser tidligt, også via internet og sådan noget der, ikke? Og det lægger vi utrolig meget mærke til, og opmærksom på, hvordan vi så kan tilpasse frisyren og make-up og den slags til de trends, som der kører. Jeg henter jo inspiration mange forskellige steder. Det er jo gennem kunst, og det er ved at rejse, og det er netop ved at for eksempel sidde på gaden, sidde på en café og se på folk, der går forbi. Lige pludselig er der et eller andet, der klinger, der sætter noget i gang af tanker, hvor man sådan ligesom siger, okay, hvor kan det her bringe mig hen? Det kan være farvekombinationer i et billede. Det kan være et foto, der er taget på en sjov vinkel, hvor man ligesom ser nogle skygger eller nogle silhuetter, der kunne sætte formsættelsen i gang hos en. Jeg har arbejdet meget på gennem alle årene at gøre vores kundeklientel så bredt som overhovedet muligt, og det er lykkedes. Altså, vi har fra de mindste børn til nogle af vores meget ældre mennesker i byen, ikke? Og det er også det, der giver os inspiration til hele tiden at holde et bredt spektrum på de ting, som vi laver. Der er meget videreuddannelse hele tiden, ikke? Og i kraft af, at vi har elever, og i kraft af, at jeg jo også har underviser mine kollegaer og sådan noget, så skal vi bruge meget tid på videreuddannelse og bruge meget tankevirksomhed på, hvordan vi kommer videre derfra, hvor vi er nu, ikke? Men det er jo, altså det kender de fleste, som der giver ud af deres viden. Det er jo sådan noget med, hvis du giver, hvad du har, så kommer der automatisk, at du fylder noget nyt på, fordi du skal jo videre derfra, ikke? Så det er egentlig en god måde at få ryddet op i de ting, som man går og arbejder med. Ensartetheden, den går på kvaliteten. Den går ikke på det, som vi laver. Det går på, at grundstenen, selve kvaliteten i vores faglige kunde er i orden. Og det er også derfor, vi rammer så bredt, som vi gør, fordi vi beholder vores individualisme alle 10. Ikke? Det er rimelig vigtigt at holde fast i. Vi har jo 2 af vores frisører, som også er uddannet make-up-artister, og de henter også inspiration fra blade og fra musikvideoer og sådan noget, der ikke er med til også hele tiden at opdatere os på, hvad der rører sig. Så på den måde er vi også et godt supplement til hinanden alle sammen, ikke? Hvor vi alle sammen kan komme med nogle små fif til, hvordan kommer vi videre.